så skulle den være der. Velkommen til. Hvorfor er der så få Tyskland døde i Tyskland? Det er spørgsmålet i dag. Den tyske undtagelse er det blevet kaldt i medier verden over. Og Lykke Friis, det er derfor, du er med. Kvinden i midten her, på alle måder. Lykke, vil du prøve lige at præsentere dig selv, og også lige fortælle, hvor du er henne lige nu? Jamen, jeg hedder Lykke Friis, og er i øjeblikket direktør på Tænketanken Europa, og tidligere har været blandt andet Tysklands korrespondent på Berlinske, og sidder her nu oppe i et sommerhus, men jeg har Berlin lige bag mig, og det er jo så rigsdagen, så på den måde er vi der næsten. Ja, okay. Og jeg kan bare lige tage en lille fact her. Tyskland har færre døde end Belgien, Holland, Spanien, Italien og England, som alle sammen har færre indbyggere end Tyskland. Mm. Så det burde jo være omvendt. Tyskland er EU's folkerigeste land og Europas folkerigeste land efter Rusland, hvis man tæller Rusland med her. Så hvad gør Tyskland rigtigt? Det er det, som du skal svare på. Mm. Og Lone, professoren fra RUC, du er også med fra et sommerhus, jo ikke? Lone, hvad går du op i for tiden? Ja, jeg går op i de nye tiltag, der er kommet her, hvor vi skal begynde at åbne skoler igen, og vi skal alle mulige. Så det er jo, og jeg har, altså hvad baggrunden er for det, og hvad der måske kommer til at ske, hvordan vi holder øje med, hvad der kommer til at ske, alt sådan noget. Mm. Roskilde Festivalen har jeg tænkt over, og så, hvad? Ja. Sådan nogle ting. Og så, ellers så er jeg stadigvæk graver rundt efter outbreaks, altså udbrud af den her sygdom i mærkelige populationer. Det er virkelig noget, jeg efter lige øjeblikket. Jeg er ikke helt sikker på endnu, hvorfor, men jeg tror, der er noget i det. Okay. Der må der være en eller anden grund til, at har du fundet noget skægt spændende? Ja, det har jeg. Hold da op. Hvad? Ja. Jeg fundet en religiøs gruppe i Brooklyn, hvor 60% testede positiv i sådan en PCR-test. Ja. Her lige for et par dage siden. Mm. Og jeg er ret alvorlig. Altså, hvis det virkelig er rigtigt. Altså, jeg kan ikke rigtig konfirmere det, uden jeg ser det på en eller anden State Department website eller sådan noget. Men altså, det er jo virkelig voldsomt, hvis man har sådan et udbrud der. Ja. Okay. Det har vi jo slet ikke set i nogen andre steder. Sådan noget der. Er du klar med nogle sådan konklusioner på alle de ting, du sidder og finder frem på nettet der endnu? Eller er du stadigvæk i research-fasen? Oh, jeg minerer. Okay, du ligger i minerede der i sommerhuset. Det er rigtig fint, Lone. Men så prøv lige at fortælle mig, hvad du tænker om det her med, at skolerne, børnehaverne, vuggestuerne åbner efter påske i Danmark. Der er lavet en Facebook-gruppe, der eksploderer i antallet af medlemmer i den her Facebook-gruppe. Den hedder, vi vil ikke være forsøgskaniner. Nå, okay. Noget af den stil. Folk er bange. Jeg havde også en, der hed Ulrikke med, en fast seer, var med i går i udsendelsen her, da du lige sprang over en dag der, Lone. Hun ville ikke sende sin 6-årige dreng tilbage i skole. Nå. Hun havde så også en mand, der havde sklerose, ikke? Men altså, hun synes bare, det var et sats, og det er der mange andre, der synes. Og forskerne er jo også delt det i Danmark, Lone, ikke? Der var jo to i går, jeg fandt, den ene sagde, at det var en dårlig idé, den anden sagde, at det var en god idé. Ud af to fandt du 50% var hvem? Nej, der var også flere. Jeg kan godt lige prøve at finde frem lige om lidt. Ja, det ville interessere mig. Jeg troede faktisk, de fleste var med på, at det er vi ligesom nødt til. Fordi at der er, altså man forstår, at der er en opvejning af de der, hvad der kommer til at ske med epidemien, og så imod det der, som forfærdeligt der sker med vores økonomi. Og at få julen i gang igen, det har alt muligt at gøre med at få de små børn passet sådan, at voksne enten på deres arbejdsplads eller derhjemme kan arbejde sådan, konstruktivt. Mm. Så og samtidig, og det kombineret med, at børn jo er en gruppe, der har meget milde symptomer simpelthen. Mm. Den diskussion, jeg ser, som jeg faktisk synes er interessant, det er, om virkelig de er overhovedet dele den her epidemi eller ej. Ja. Det er der store delte meninger om. Jeg holder stadig på mit, at det er en vigtig del af det her, men vi har ikke helt sådan lammende evidens for det, men jeg tror virkelig, det er sådan. Det vil sige, hvad kommer der til at ske? Der kommer til at ske nogle epidemier i de der skoler, men der kommer ikke nogen alvorlige sygdom ud af det, så altså, jeg kan ikke se, hvorfor man er. Altså, jeg kan godt forstå det, hvis man har et barn derhjemme, eller en voksen, som har særlige forhold, og at man ikke så godt kan bringe smitten hjem. Det er en situation. Men det er vel altid en situation med børn i skoler og i vuggestuer, at de kommer hjem med ting, tænker jeg. Ja, men det er det. Spørgsmålet er selvfølgelig, om de smitter dem derhjemme også, Lone, ikke? Om jamen, de tager det er jo, det må man jo sige, det regner man med. Ja, det regner man med. Det er ham der, Allan Randrup Thomsen, der siger, at det er en krudtsøn. Eller han er bange for, at det bliver en krudtsøn, når børnene bliver bragt sammen. Ja,
Men altså, ja, så er han på hold med mig, som mener, at faktisk, at selv for den her virus, så er det lidt ligesom influenza, at børn er en meget vigtig del af spredning af sygdommen. Mm. Der er nogen, der mener, at det slet ikke er sådan. Så det er, altså, vi er sådan lidt, der er lidt diskussion af, hvad det egentlig bliver. Ja. Men jeg synes altså, lige meget hvad man tror, så er vi alle sammen enige om, det bliver i hvert fald ikke en gruppe, der får voldsomme symptomer, hvor vi ser dem næsten aldrig i statistikkerne, fordi de simpelthen ikke dukker op på hospitalerne. Meget, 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 meget sjældent. Ja. Okay, Lone, synes du, det sådan er en god idé? Har du en holdning til det? Ja, men jeg kan ikke rigtig, altså, hvad skal man ligesom ellers gøre, tænker jeg? Altså, vi har en situation, hvor vi, altså, vi kan jo ikke, altså, prøv at gå ind og se på din pensionsopsparing eller et eller andet. Altså, alt det her, der har nogle effekter hver dag, hvad det er, vi gør. Og vi kan ikke bare sidde for evigt og holde os væk fra den her. Altså, den eneste argument, man kan sige for at vente med, at epidemien kører i Danmark, det er selvfølgelig, at på et eller andet tidspunkt kommer der bedre behandlinger, og hvis vi venter rigtig længe, så på et eller andet tidspunkt kommer der en vaccine. Mm. Men altså, kan vi virkelig vente et år på det? Eller hvad? Altså, hvad skal vi gøre? Hvad synes du? Hvad er lige at sige? Hvad jeg synes, jamen, det vil jeg gerne sige. Hvad synes du? Jeg har også selv børn, Lone, ikke? Ja. Mm. Og jeg hælder sgu mest til, at de ikke skulle i skole efter påske. Altså jeg tænker, virusen er jo lige... Jeg har haft det fint med den seneste uge, at det var godt... Jeg tænkte, det var godt, de blev hjemme. Mm. Altså, det er mærkeligt, jeg synes, det er... Hvad er du bekymret over? Nu interviewer jeg lige dig. Fordi, hvad er det, du bekymrer virusen er jo lige så farlig om nu. Det er, at de skal det, smitte... Dig? At de smitter mig, og at vi giver det videre til bedsteforældrene. Bedsteforældrene er rigtigt nok. Ja. Det er men, også, men det kan man jo stadigvæk opretholde en afstand mellem børn og bedsteforældre. Det er jo god idé at opretholde den. Ja. Ja. Jeg er også bekymret for dem på min egen alder, blandt andet mig selv. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Du er så ung. Ja, sådan ser det bare ud. Okay. Nej, men prøv at der er der også mange af dem i intensiv. Det kan godt være, at der ikke er mange, der dør. Men det er ikke jamen, altså, det er rigtigt nok, at der er, hvis man ser på alle dem, der er på intensiv, er, at der er nogen, der er mellem 30 og 70. Det er rigtigt nok. Okay. Jeg regner 70 som relativt ung. Nej, men altså, der er et meget stort spredning, men altså, hvis du ser på risikoen for at ende der i din aldersgruppe, så er den forsvindende lille, mand. Ja, vi ved jo ikke, hvor stor den er. Jo, det ved vi faktisk godt. Nå, hvad det kan vi jo regne ud. Altså, i hvert fald indtil videre. Du kender jo ikke det mørketal der, Lone. Ja, der behøver man ikke mørketal. Du kan bare se, hvor i Danmark, hvor mange er der indlagt på intensiv nu? Divideret med, hvor mange der er i din aldersgruppe, så får du, det er godt nok. Vi regner ikke med, at vi ikke ser alle dem, der ender på intensiv. Du skal også vide, hvor mange der har dem i befolkningen i min aldersgruppe så. Vi ved jo ikke, hvor mange der er smittet. Nej, det er selvfølgelig ikke nok. Så kan man shoes på det. Men du får da i hvert fald sådan en vis idé om det, hvis nu du siger, at det er 10% i din aldersgruppe er smittet, hvor mange er masser. Og det er i hvert fald et meget, meget lille tal i forhold til ældre folk, hvor det er en helt anden sag. Og det ser vi i nogle af de der ældre centre, hvor der er udbrud, at pludselig er der en tredjedel af dem, som bliver smittet, altså hvor man tester dem, og de er positive, de faktisk ender af sådan ret alvorlig syge eller døde. Så det er en helt anden situation i ældre, end det er i din aldersgruppe. Ja. Jeg ved ikke, det er mig. Jeg tænker lidt, det vil være rart. Hvis vi siger, at 60% skal have det, så tænker jeg, så er der også 40%, der ikke får det. Det kunne være rart at være en del af de 40%. Det er sådan det, jeg tænker lidt. Ikke? Det må jeg er det rigtigt? Ja, det er sgu rigtigt. Ja. Hvad var der selv? Er du ikke bange, Lone, for at få den? Nej. Jeg tror egentlig også, jeg har haft den. Jo, men altså, jeg tror... Nej, altså det ikke særligt. Okay, fair nok. Og lige så mange som jeg har, så føler jeg mig sådan lidt, jeg ser det som, at langt de fleste af os kommer igennem den her uden nogen problemer. Vi måske aldrig vil opdage, at vi er syge, eller vi har lidt kriller i halsen og lidt hoste eller et eller andet. Ikke noget at skrive hjem om rigtigt, og så bliver vi immune bagefter. Så jeg ser det ikke som sådan en kæmpe krise for. Men det er det jo nogle steder, det er slet ikke sådan. Altså, det er en krise i Italien, det er i Madrid, det er i New York City nu. Ja. Men jeg tror, vi har fået så meget låg på den her epidemi indtil videre, at vi har så mange ekstra faktisk hospitalsenge at gøre godt med, at vi godt kan give den lidt, den der skrue, vi har fået på den her. Ja, du vil jo gerne skrue lidt op, så lidt flere bliver smittet. Ja. Mm-hmm. Okay, Lone, skal vi ikke høre lidt om Tyskland? Jo, det skal vi. Hvad siger du til det? Okay. Lykke Friis, gulvet er dit, og vi skal prøve at forstå, hvorfor det går så godt i Tyskland. Det blev kaldt for undtagelsen blandt lande i Europa. Jeg fortalte lige før om dødstallet, der er lavt. 1600 døde tyskere ifølge WHO's seneste tal. Det er færre end Holland, Belgien, Spanien, Italien og England, som har færre indbyggere end Tyskland.
og derfor måske på en eller anden måde også burde have færre døde, ikke? Hvad er det, Tyskland har gjort? Jamen altså, det er jo rigtigt nok, at der i øjeblikket kører sådan en debat om, at Tyskland næsten er gået hen og blevet et wunderland, når vi ser på coronabekæmpelsen. Jeg synes, at når man ser på de tyske medier, at der siger man, pas nu lige lidt på. Men selvfølgelig, når man ser på tallene helt nøgternt, så har Tyskland håndteret det ganske udmærket, må man nok konkludere. Og det er der flere grunde til. For det første, så starter coronaepidemien i Tyskland jo så som en skisygdom. Det vil sige, at alle dem, der har taget på skiferie, det er godt nok mange, ikke mindst der bor i Bayern, der lige skal over på den anden side, jo så til Østrig, de får jo så corona og vender hjem. Men de er jo så, når man sammenligner med mange andre lande, så er de jo bare yngre, i hvert fald så jeg tallene for, at i Tyskland var de i snit 49, hvorimod de jo så i Italien var omkring de der 62, så vidt jeg husker, det var i hvert fald væsentligt højere, end de var i Tyskland. Og så har man så heller ikke i Tyskland det her med, at man sådan, så i Italien bor meget tæt med de ældre, de bor så mere på sig selv, på Pflegeheim, som det hedder på tysk, altså plejehjem. Det er i hvert fald den første forklaring, må man sige. Den anden forklaring er, at tyskerne har brugt utrolig mange ressourcer på og teste. Det er simpelthen test, det er testlandet, og det siger de jo igen og igen, og i øjeblikket er de altså oppe på at teste de her 350.000 jo så om ugen, og det betyder naturligvis så også, at deres tal kommer til at se lidt anderledes ud, for de fanger jo naturligvis også folk, som så ikke er synderligt hårdt ramt af corona, som ikke vidste, de havde det, og når man så ser på de tal, så er det klart, så dør der jo ikke så mange, når man så ser på det rent matematisk, men det er jo så mere, kan man sige, noget på papir, end det så er i virkeligheden. Og endelig skal vi også med, at tyskerne, det er jo ikke fordi, de har måske nok alligevel noget med, at man lytter ret meget til autoriteterne, måske lidt mere, end man gør i Danmark. Og så har de altså også en kansler, som er en naturvidenskabelig kvinde, jo, som i den grad også har formået at tale til tyskerne, og har også gået markant op i meningsmålingerne her på det seneste. Og det tror jeg altså også har spillet en rolle, men på den måde så også har meget stor opbakning omkring den samlede tyske strategi. Ja, det er rigtigt, de tester jo helt vildt mange, og det gør jo, at det, der hedder case fatality rate, er lav. Altså, hvor mange er døde ud af det samlede antal testede personer. Men det influerer jo ikke rigtigt på, hvor mange, der er døde ud af den samlede befolkning. Og der er man stadigvæk meget, meget lav i Tyskland, uanset om man tester meget eller ej, altså, så er man meget lav. For eksempel, hvis man skulle overføre det tyske befolkningstal til det danske, så er det halvt så stort dødstal i Tyskland per person. Og det her med, at det var mange skiløbere, der fik det, det er jo som om, altså, det kender vi jo godt lidt, ikke? Fordi sådan var det også herhjemme. Jo, altså, det er rigtigt nok, men altså, man kan sige, at det er jo det, der er forklaring i forhold til Italien og Spanien, altså den, at de var væsentligt yngre. Og så var der jo også en variabel her, jeg kom lidt hurtigt forbi, eller faktisk glemte, det er jo selvfølgelig også et tyske sygehusvæsen, som jo så er meget effektivt forstået på den måde, at de stod altså klar med respiratorerne, stod klar også med intensivafdelingen osv., og behøvede ikke på samme måde så at opruste fra starten af. Det gør de så nu, fordi selvom man jo kan se på Tyskland som værende et land, der har gjort det godt, så er de faktisk ret bekymret. Vi skal ikke mere end en uge tilbage, før så RKI-instituttet, dem der sidder og laver alle de her beregninger, faktisk sagde det, at vi kan ikke udelukke, der også kommer italienske tilstande i Tyskland. Så på den måde, så holder de altså lidt vejret, og ser ikke sig selv som værende over bjerget, for nu bruge et tysk begreb. Men ikke desto mindre, så har de jo så overskud til at hjælpe andre lande. Det bryder måske lidt dagsordenen, men altså tyskerne har jo rent faktisk taget patienter så fra Frankrig, men jo også især fra Italien, fordi de siger lige her, nu har man altså ikke en peak-periode, så kan man godt hjælpe. Okay. Men det er jo på mange måder... Hvem er det, der bliver testet? Asger, kunne du spørge? Hvem er det? Ja. Det er fordi, hey, Lone, kan du høre Lone nu? Fantastisk. Jeg vil gerne høre, hvad deres testingstrategi er. Hvem er det, i Danmark tester vi jo mest? Altså, vi skal give op og teste mange flere nu, men i lang tid har vi mest testet dem, der bliver indlagt på hospitalerne. Ja. Hvad har det været i Tyskland? Jamen, de tester dybest set alle. Altså, de kører også et havreforsøg. Tysk TV bragte et langt indslag i går, hvad man gør i München-området. Det er fuldstændig random, at man nu gennemfører en test. Og det ser man altså også, kan man sige, generelt. Så der er ikke noget med, at man kun tester dem, som man har en klar mistanke om. Så der er man altså også kommet et godt stykke. Og det er noget, som de går meget op i, og også har meddelt. Det vil de fortsætte med i den kommende tid. Og sammenligner sig også lidt der med Sydkorea, som de jo grad også lidt har været inspireret af. Okay, men laver de det der nummer, som WHO anbefaler, at test, og finde ud af, hvem der er, finde deres kontakter og sætte dem alle sammen et eller andet sted? Ja, altså det er strategien i Tyskland.
Ja, men det har de jo så også gjort bestemt, altså, og så også fået lukket hurtigt ned i for eksempel, jeg læste en historie om en læger, som så var blevet testet. Det var fuldstændig random, så fandt man ud af, at han havde det, og så lukkede man straks den skole ned, bare som værende et eksempel. Og nu er man så kommet ret langt med at udvikle en app, og det er ret interessant, kan man sige, for en tysk sammenhæng. For så noget, tyskerne er nervøse for, så er det jo overvågning. Det er jo også derfor, de den dag i dag nærmest ikke tør bruge deres kreditkort, insisterer på at tale med bargæld, altså cash. Men der er de altså kommet et godt stykke med den, og det virker også som om, at de accepterer en masse grund, så og så kunne hitte ud af, hvis man har været i brøl med nogen, som så har haft corona. Så det rykker altså også noget ved den tyske selvforståelse, den her krise. Okay. Så altså den app, der ved man, hvem man har været tæt på, ja. Og så vil de blive kontaktet, hvis man tester positivt, så bliver de... Præcis, ja. Ja. Og så er det jo bare interessant, men nu kommer tættere min europæiske kasket på det, altså skal vi så hvert land så udvikle sådan en app, altså betyder det så, at man skal krydse en grænse bag, så hups, hvad så? Altså der er man jo også stadig grænseoverskridende i Europa, og der er tyskerne også lidt forskellige, for selvfølgelig har de jo så også indført grænsekontrol, men det har de altså ikke over det hele, det har de for eksempel ikke mellem den tyske og den hollandske grænse, det hænger sammen med, at det er simpelthen en region, hvor man ikke skiller, når man er på den ene eller på den anden side, og derfor sagde så også ministerpræsidenten Armin Laschet, han er så fra Nordrhein-Westfalen, at det kunne man jo heller ikke gøre, for de går patienter på hospitalerne, hollandske patienter, som der pt. Ikke er kapacitet til i Holland, den har man så sat på den tyske side. Og det er jo ikke fordi tyskerne så er sådan nogle hellige nogen, der tænker, nu skal vi hjælpe og solidaritet. Jo, måske lidt spiller det en større rolle. De tænker også mere europæisk, end vi gør i Danmark. Men de tænker jo også over deres egen situation. De frygter jo også, at de kan komme i en periode, hvor de så pludselig har mangel på kapacitet på deres sygehus. Måske kunne de få hjælp over for den anden side af grænsen. Og så har mange af deres læger været meget åbne om, at de sådan set har lært noget af så at skulle behandle de her meget akutte patienter, som man ikke har så mange af, så i Tyskland nu, dem der så er blevet fløjet ind blandt andet fra Bergamo. Okay, jeg må ikke lige bryde ind her, bare lige med nogle ting, fordi jeg har læst en artikel i New York Times om, hvad tyskerne gør, og lige mens vi snakker lidt om det med at teste og tracke, om hvordan de er inspireret af Sydkorea i den måde, de håndterer det på. Det er lidt nogle lange tekster her, men det gør jo ikke noget. Vi har jo sådan set tid nok, synes jeg. Det her, det handler om et hospital i Berlin, hvor man har testet rigtig, rigtig meget. Og der så står der også, at i Tyskland laver man 350 coronatests hver uge. Også som du sagde her, der står her i New York Times, 350.000 undskyld, at det er meget mere end andre lande i Europa. Og man har en plan om at teste alle mulige forskellige mennesker. 100.000 tyskere hver uge i slutningen af april for simpelthen at finde sådan nogle antibody, altså finde antistofferne i befolkningen. Og Lone, jeg kan ikke lade være med at tænke, når man sådan hører om det her lykke, du sagde det jo også lige før, det her tal, ikke? Det var jo det, du har efterspurgt i Danmark fra dag 1, Lone. Altså mange flere tests, ikke? Jo, så altså, hvis vi havde haft mange, mange flere tests, så havde vi haft nogle andre muligheder der i starten. Det er helt klart. Så har man måske haft mere syn på fra starten af, hvor meget der egentlig var i Danmark, i forhold til, hvor meget der blev importeret. For som var det eneste, vi mest vidste op til den 13. marts. Ja. Og det her med at tracke. Du nævnte også selv et eksempel her, Lykke. Det her, det handler om en professor i Bonn, som får den første positive patient ind, en 22-årig mand, uden symptomer, men altså en person, som har corona, og han arbejder så på den her skole, og man lukker simpelthen bare skolen ned, som du også fortalte om, Lykke, og man tester og tracker og lukker ned og isolerer og sætter folk i karantæne meget aggressivt. Ja, det er fuldstændig rigtigt, men jeg tror, man vil bare lige skyde en ting ind, fordi det, der har så vanskeliggjort det lidt for Tyskland, det kan man måske undre sig over, når man ser, at de alligevel er kommet indtil videre så godt igennem, det er jo altså en føderal stat, så det vil sige, at du har 16 delstater, som jo så på mange måder håndterer de her ting lidt forskelligt. Så prøver de jo selvfølgelig på at koordinere, men altså, jeg var inde på det med grænsekontrol, det er så forskelligt, det er også forskelligt, når man lukker skolerne ned, og det skaber nogle udfordringer. For eksempel har man heller ikke i Tyskland et samlet register over de her pladser på intensivafdelingen på hospitalerne, som man så lige kunne sige, okay, hvor mange patienter er der i Hamburg, når der er ekstra kapacitet, så kan vi lige flyve nogen op fra Hamburg, for Bayern, undskyld. Så der har de altså nogle udfordringer, og det tror jeg i Tyskland, ligesom det er gjort på EU-plan, kommer til at udløse nogle diskussioner om,
Jamen sådan en krisestyringskapacitet, er det klogt at have den så decentralt? Bliver man ikke nødt til det at strømligne noget mere? Og der er en kontrast til Østrig, fordi Østrig, de har, selvom det også er en føderal stat, der har de sådan set krisestyringsmekanisme meget i Wien, altså så hos kansleren. Og det er noget, man kommer til at kigge på, men det er så mere på den lange bane, for at bruge det klassiske. Mm. Okay. Prøv, jeg har lyst til at spørge også. Vi skal også spørge, altså, hvad gør tyskerne? Lukker de skoler, som i Danmark? Laver man den her massive nedlukning? Og hvordan går det med økonomien? Det er også meget spændt på. Men først det her, vi snakker jo lidt om herhjemme, om de forskellige strategier også, der er. Vi er jo i gang med en afbydningsstrategi, og vi bygger lige så stille op mod sådan en flokimmunitet på cirka 60%. De fleste forskere herhjemme, som for eksempel Lone, mener, det er for sent at indføre WHO's anbefalinger. Nu håber jeg ikke, jeg lægger ord i munden på dig, Lone, men jeg tror, jeg er ret sikker på, at det er det, du mener. Det er ligesom for sent at teste og isolere og sige, det er strategien, vi kan inddæmme det her skidt. Det vi ligesom det er for sent, det er simpelthen for kompliceret. Det er for kompliceret. Ja. Hvordan er den debat i Tyskland, hvor man jo, som jeg forstår det, stadigvæk mener, at det skal være en central del af strategien, og hvordan er den debat der i Tyskland? Jo, men der er man jo bare kommet med væsentligt hurtigere i gang. Altså, så man er jo i gang med den her test, som du også var inde på. Det er jo trods alt allerede 1 million af de 80 millioner tyskere, man har fået testet. Og nu går man virkelig, altså virkelig videre og hurtigere ned ad den vej. Så på den måde er der jo en forskel til den danske case. Men det er klart, der er jo også diskussioner i Tyskland, og det er noget lidt af det samme med også med balancen mellem økonomien og så sundhed. Den minder jo meget om den danske, hvor man jo også har samme diskussion. Hvad skal der ske med frisørerne? Hvad skal der ske med den overordnede bilindustri og det ene og det andet? Og er det ikke klogt der nu at gå i gang med langsomt så at åbne den tyske økonomi? Men der har man sagt, det kommer man først at diskutere efter påske. Så det er først den 20. april, at regeringen så vil tage stilling til det. Mm. Okay. Prøv at fortælle om man har lukket skolerne i Tyskland, frisørerne, om hvad man gør i Tyskland i forhold til det, vi gør i Danmark. Ja, det tog noget tid, inden man lukkede frisørerne. Det ved jeg ikke. Der var jo bare noget helt særligt ved dem. Altså, de kom først med i den sidste bølge. Men ellers minder det altså meget med danske. Der er jo så også meget specifikt, kan man sige, påbud om, at hvis man går ud, må man kun gå to mand sammen fra der, hvor man er, og så må man gå så med en ekstra, man har et tyske politi, der går rundt hele tiden i parkerne over det hele og sørger for, at der ikke er for mange, der er ude. Så det mener sådan set egentlig meget om hvad vi ser i Danmark. Der er ikke sådan de fundamentale store forskelle. Mm. Okay. Og hvad med tyske økonomi? Ja, den er jo heldigvis stærk, kan man sige. Og altså heldigvis, så er det sådan set også ud fra sådan lidt egoistisk betragtning. Bare roligt, det var ikke min egen aktiespekulation eller noget, jeg refererede til der. Men jo sådan set, at det jo stadigvæk er en af Danmarks allerstørste samhandelspartner. Blev godt nok lige overhalet i USA, men det er jo som vores nærmarked nummer et. Og der er det jo vigtigt, at de så forhåbentlig da vi kunne komme ud af krisen så på et tidspunkt, så de så også igen kan købe danske varer, men selvfølgelig også for resten af Europa. Men de er meget, meget, meget hårdt ramt. Altså bare tænk dig, at hele bilindustrien er jo, der er ikke nogen, der producerer biler, og det hænger også sammen med mange delene. Jeg besøgte selv BMW bilværftet sidste år, og man laver ikke bare en bil, men man sender den jo flere gange over grænsen, blandt andet til Storbritannien, for at man skal få nogle ekstra dele på, og det ene og det andet. Så det er bare lukket fuldstændig ned. Så der er nogle grufulde beregninger på, hvad det koster på bundlinjen også i Tyskland. Okay. Så er der en, der spørger, Marci Sina spørger her, er Tyskland begyndt at foretage antistoftest i stor skala? Det er de her test, der kan afklare, om man har haft smitten. Og hvor mange er smittet i Tyskland nu? Jeg ved ikke, om du ved det her, Lykke? Nej, jeg ved, at der er 100.000, der er smittet i Tyskland. Det var det tal, der blev offentliggjort i mandags. Og jeg ved også, at man jo som er inde på, at man tester. Men altså, hvordan man så lige definerer storskala-test, der tror jeg, vil kaste bolden over lidt den anden vej. Over til professoren. Ja. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvad svaret er i Tyskland. Jeg ved, at... det ved jeg faktisk ikke noget. Okay. Om de der, men hvis det er 350.000 om dagen, så er det da i hvert fald et antal, som man må sige er deroppe. Jo, men det er PCR-testen, det er den, man tester okay, med for akut sygdom. Nej, det skal jeg ikke kunne sige, men det vil nu ikke komme bag på, hvis man er, fordi det er jo igen test har været deres kongevej i Tyskland. Ja. Altså den artikel, jeg lagde på lige før fra New York Times, der stod i hvert fald, at de havde planlagt nogle store antistoftests i slutningen af april. Okay. Lykke Friis, vil du prøve at sige noget om, hvordan den her sygdom har udviklet sig i Tyskland?
Altså fra starten af, og så i forhold til, hvor den er bredt sig henne og sådan noget? Ja, altså man kan jo sige, at den starter jo igen primært med hensyn til skiferierne, altså, og så er der så også nogle ganske få, det diskuterer man også i Italien, og mere de første, der fik rent faktisk covid-19, kom fra München, og som havde været i Kina, den berømte patient 0. Det er der i hvert fald nogen, der peger på. Men det starter primært så, kan man sige, i Bayern, også i Baden-Württemberg, der er altså nede i Sydtyskland, og det er jo igen skipointen. Og så er der altså desværre så været nogen, der så har været sydpå, som så går til karneval. Og det gør de jo så lige netop der, hvor coronavirusen begynder at eskalere. Mm. Og karneval i Tyskland, det er simpelthen, det er en meget, meget dårlig sammenligning det her nu, men altså, det svarer til, at man vil sige til unge, at de ikke må komme til Roskilde Festival. Altså, det er simpelthen fuldstændig no-go at sige, man ikke det vil nødt til at gøre nu. Men altså, karneval, det er simpelthen så meget en del af den tyske identitet, og noget, de glæder sig til et helt år. Og det får de altså ikke rigtig lukket ned. Og de får heller ikke lukket ned, at de får sat folk i karantæne, de kommer hjem på deres skiferie. Det er der også kritik af efterfølgende. Og så må man også have med, at de tyske delstater så ramt meget forskelligt, og derfor var det også vanskeligt for delstater at blive enige om en fælles politik gående på, hvornår man skulle lukke skolerne. Fordi over i Østtyskland, altså tage Thüringen eller Sachsen, der var der nærmest ikke nogen, der var ramt, før vi kom et godt stykke hen. Så der var der altså de her spændinger i den tyske føderalstat. Og så gik det jo så hen, og nu er det jo valgt overskyggende tema naturligvis. Og Angela Merkel var jo så også lige, troede man jo også potentielt smittet, så hun var også hjemme i 2 uger, men det viste sig, at hun så ikke var blevet smittet, men hun blev vaccineret af en læge, der bare havde corona. Mm. Kan du sige noget om, hvor de der karneval er henne, sådan geografisk i Tyskland? Er det sådan et Vesttyskland fænomen, eller er det alle? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja, og det er så også derfor, at man har haft et andet arnested, så også for coronaen ud over Bayern, det har så været i Nordrhein-Westfalen. Det er jo så det område, der så dem, der ser med, lige kan se for sit indre blik, kortblandet Aachen, altså der også ligger nede i trekantsområdet Tyskland, Holland og Belgien. Der er der også en lille by, Herrensberg, hvor der også var rigtig mange, der blev ramt. Og det har jo så også udløst en intern debat i Tyskland, hvor så blandt andet ministerpræsidenten i Bayern, Markus Söder, sagde, at vi skal ikke have et Herrensberg her hos os, og prøve på den måde at lægge luft til, hvad der foregik andre steder i Tyskland. Og der skal bare også have med, at der skulle sådan set den 23. april have været formandsopgør i CDU, det tyske konservative parti, hvem skal afløse Angela Merkel. Og der er nogle af de her ministerpræsidenter, der satte sig på at kunne blive kansler på en eller anden tidspunkt. Og det har altså også spillet lidt ind i, hvordan man har reageret osv. Og der har været lidt konkurrence i, hvem der kunne nærmest være hårdest, i hvert fald på et tidspunkt. Mm. Okay. Jeg vil godt lige prøve at vende tilbage til det her med hvordan at den der karantænestrategi ser ud i Tyskland. Altså hvis man for eksempel siger, at der er måske 50.000 personer lige nu, som smitter i Tyskland. Mm. Og vil man teste dem? Man vil kun finde dem, om det er allerede fundet. Så har vi 50.000. Ja. Så vil man finde deres kontakter. Måske har de alle sammen 100 kontakter. Hvad vil man gøre med de kontakter? Teste dem alle sammen, eller få dem til at gå i karantæne, lige meget hvad, eller hvad sker der? Ja, det er så en blanding. Altså, blandet har jeg læst om, at man har lavet sådan nogle coronataxier i Heidelberg, som så kører rundt til dem, som så man har fundet ud af, kan have været berøring med nogle andre. Og der kører man så ud og tester dem, som er en del af strategien. Og så andre, jamen, dem sætter man så i karantæne, så man kører sådan set der af 2 spor. Det er rimelig, det er i hvert fald rimelig omfattende. Men igen, man skal passe på med at generalisere fuldstændig over Tyskland, for Heidelberg, jamen det er jo så en del af Tyskland, det er en delstat, så kan man agere på en anden måde så i Sachsen, fordi dybest set så er det her jo altså en kompetence, der ligger så i de enkelte delstater, ikke hos Angela Merkel, for nu skal jeg det helt ud på. Men Lykke, hvis du... Jeg må lige prøve den her. Ja, hvis man starter med 50.000, de er altså meget 100 kontakter hver. Nu har vi alle dem. Så hver af dem, som så er kontakterne, som også har sygdomme, de har også 100 kontakter. Så man hurtigt kommer op på, at det meste af Tyskland kommer til at sidde i karantæne et eller andet sted. Eller i hvert fald vente på at blive testet. Ja, ja, ja. Det så vidt jeg kan regne mig frem til. Er det ikke en lille del af befolkningen, man skal, nej, have fat om? Nej. Ja, bestemt. Ja, ja. Og det er da en del af det, ja. Men hvor mange skal det involvere? For eksempel sundheds, altså læger og sygeplejersker, det skal så blive hjemme fra arbejde, eller dem, der passer ældre. Ja, det er der også nogen, der gør, og det gælder jo så også, vi har været inde på skoleeksemplet også, altså skolelæger og så videre, så ja. Men hvor mange, men man gør det jo alligevel, ikke? Jo, altså jeg har ikke tallet for, hvor mange der sidder i karantæne lige her nu. Nej, det var det, jeg lige ville til at spørge om, faktisk. Ja, nej, desværre, beklager. Fint nok. Hvad hvis jeg får det, ikke? Og hvis jeg var i Tyskland nu her, hvor mange i min omgangskreds ville så skulle sættes i karantæne i 2 uger,
Hvor lang tid skulle jeg have været sammen med dem, for eksempel? Ja, før at de skal i karantæne? Nej. Pas, det aner jeg ikke. Nej, nej, fint nok. Det er også fint. Okay. Godt nok. Jeg ved sgu ikke rigtigt, om jeg har flere spørgsmål til Tyskland. Du kan spørge, når Bundesligaen starter. Det er jo et stort problem for de fleste tyskere jo. Ja, det er klart. Det er klart. Hvornår starter den? Ja, det kan være. Det ved du heller ikke. Det er den anden maj, det er sat sig på. Men det kan også godt være, det bliver udsat. Og det er selvfølgelig, du spurgte om, hvordan det påvirker tyskerne. Altså, ja. Udbordet fylder jo kolossalt meget. Ja, ja. Det gør selvfølgelig også, Tyskland er jo også den katolske del af, men jo også generelt er noget mere religiøst land end Danmark. Så det her med, at nu man ikke kommer i kirke, det er virkelig også noget, de har diskuteret frem og tilbage. Altså. Så, mm-hmm. Så der er nogle ting, som lige går ondt også i den tyske folkesjæl. Okay. Jeg vil bare sige, at Tyskland, det var faktisk det første kloster der, som I havde, det der Patient Zero, eller hvad? Ja. Og der kom en tilrejsende fra Kina, var med i en workshop, og hun havde ikke nogen særlige symptomer. Og så tog hun tilbage, og det var kun fordi, hun tog telefonen og ringede og sagde, jeg tror, jeg nu er jeg blevet diagnostiseret i Tyskland. Jeg tror måske, jeg har smittet nogen. Blev de testet, dem hun havde været sammen med? De havde ikke nogen særlige symptomer. Og så viste det sig, at der var et kloster ud fra. Så det var virkelig sådan et første syn, vi fik på sagen om, at man kan være meget, meget mildt syg af det her. Ja. Ja, ja, og det er jo det, der så er fordelen, kan man sige, ved tester. De tester jo så mange, som overhovedet ikke anede, de rent faktisk på syge, og så finder ud af det, og bliver trukket ud. Og så kan man sige, så er det jo trods alt ikke sådan, at man sidder i karantæne i flere måneder, som I jo ved. Så på den måde er der jo mange af dem, der allerede nu begynder at komme tilbage, inklusive så Angela Merkel, som så ganske vist ikke viste sig at have fået den epidemi. Mm. Og det andet var, hvor mange af sådan nogle eksempler, der kunne være sket. Det kunne godt være, at der havde været hundredvis af sådan nogle workshops. Mm. Det var bare det, jeg ville sige. Det fik mig til at tænke på dengang. Det var, jeg tænkte virkelig, oh my god, det kan være over det hele simpelthen. Vi ville ikke vide det. Ja, nej, det er rigtigt. Men altså igen, jeg synes, det er vigtigt ikke at tegne noget, hvad hedder det, altså glansbillede her, fordi altså, de kunne jo godt have reageret på en anden måde, når man ser på alle de skiturister, der kom hjem. Mm. De fik jo altså bare lov til at komme hjem fra Iskel og så videre, og så bare tage ud. Altså, der var systematikken altså heller ikke god nok der. Og de diskuterer de selvfølgelig også i Tyskland. De diskuterer jo også, hvordan kan være, at deres seruminstitut dybest set sagde, at det ikke kunne smitte fra menneske til menneske, og hvorfor kom man ikke hurtigere i gang, selvom man kom i gang hurtigere i Tyskland. Så alle de der debatter, en anden form for coronakommission, får man jo nok også der, når det kommer til støtte. Ja, ja. Se, hvordan det kommer til at gå. Ved du, hvorfor at de var så hurtige med tests? Altså, grunden til, at vi ikke har flere tests herhjemme, er sandsynligvis, at vi ikke havde kapaciteten til det. Mm. Ja, og det at vi manglede. Ja, det havde de lynhurtigt i Tyskland. Hvorfor havde de det? Ja, jamen det er fordi det tyske sundhedssystem bare generelt er godt, kan man så sige. Så de havde allerede en testkapacitet, og så er de meget hurtigt til så at få den så yderligere udvidet. Og det har de så formået at gøre. Det samme så også med det med pladserne på intensive afdelinger. De har jo så også formået hurtigt at få bygget op. Og det er jo også et system, som jo så er, jamen det er jo et system, hvor der både er blanding mellem, kan man sige, det offentlige og det private, også med mange sådan private forsikringer osv. Så det, udover der er de her differentierede ordninger så fra delstat til delstat, så er det altså ret velfungerende. Det tror jeg altså har hjulpet dem betydeligt i den her situation. På nuværende tidspunkt, selvom de jo stadig frygter, at det godt kan gå hen og gå galt. Mm. Inge spørger, hvilken medicinsk behandling anvender de i Tyskland, hvis om nogen? Pas. Fint. Det er helt fint. Keine Ahnung, det er lettere. Der er så mange, der gerne vil vide noget om de her forskellige sådan behandlinger, der bliver testet rundt omkring. Jeg har lært, at jeg ved noget om, ellers går det galt. Ja, det er så godt. Det er jo så godt. Prøv at, og så i øvrigt er der også mange, der spørger om, og det kan du vel ikke sige noget om, Lykke Friis, men den her vaccine, som der har stået noget om i for eksempel Jerusalem Post i går, at om kort tid har man en vaccine klar, og inden for nogle uger, siger de, så skal den lige igennem en eller anden regulatory process. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Det tager så 3 måneder, siger de her forskere til Jerusalem Post, og så skulle den være klar til at komme på markedet. Men, ja, altså det, jeg skal ikke udtale, hvad der står i Jerusalem Post, men altså det er jo i hvert fald sådan, at der er en tysk virksomhed, der ligger tæt på Heidelberg, som jo så var i vælten for nogle uger siden, fordi den jo så var jo altid udsat for et forsøg fra USA's side på at opkøbe den, fordi de trods alt er kommet ret langt med hensyn til udvikling af vaccinen.
Det er jo et apropos, man skal jo lige have lov til at skyde én ting omkring sport ind her. En virksomhed, der så er ejet af samme mand, som ejer fodboldklubben i det område, der hedder Hoffenheim. Det går vi hurtigt lidt hen og forbi. Men den investering, de har foretaget, og de forsøg, de gennemfører, de er så delvis finansieret så fra EU's forskningsfond. Og der gjorde så Ursula von der Leyen, den er altså kommissionsformand, dem gik ud så og med proppet endnu flere EU-penge ind her for nylig. Det var præcis samme stort til samtidig med, at amerikanerne forsøgte at virksomheden. Så der er i hvert fald håb om, at de er kommet et stykke. Men jeg har så også set, da hun så var Ursula von der Leyen, var ude at love, at det kunne så være til efteråret, der måtte de lige sige, hov, det kommer vist nok til at tage noget længere tid. Mm. Okay. Jeg tænker lidt, at vi slutter nu. Hvad tænker I? Jeg tænker, det er... Servus! Bare, ist es sehr gut. Ja, for Ostern, som vi siger i Tyskland. Ja. Er der noget, vi har glemt lige at sige noget om? Altså noget, som I to damer måske går særlig meget op i forhold til corona, som ikke lige relaterer til noget af det, vi har, de temaer, vi har haft her? Noget, I synes, man skal lægge mærke til, eller er interessant, spændende? Jamen, jeg synes, det er interessant, det jeg var lidt inde på, at vi ser altså nu andre lande. Prøve på at hjælpe dem, de lande, der, som har det hårdest. Altså, jeg tænker bare på, at nu glæder vi os påskeferien. Prøv at tænke på, hvor mange danskere, der vil have været i Frankrig, i Spanien og Italien. Det er lande, som virkelig er tæt på. Og så har det egentlig undret mig lidt, at der ikke har været større debat om vi ikke fra dansk side kan hjælpe noget mere. Og bare roligt, jeg er ikke sådan en moraliserende type, og tænker, vi slet ikke skal tænke på, hvad der foregår i Danmark. Selvfølgelig skal vi det, og selvfølgelig er det også som... Så når man sidder i et fly, det kan vi måske alle sammen stadig godt huske, hvad de sagde i et fly, det er lang tid, vi har fløjet, det der med, hvor de så siger, stewardessen, husk at sætte din egen maske på, før du hjælper andre. Og det synes jeg, det er jo en meget menneskelig reaktion. Men jeg synes bare også, nu begynder vi at nærme os en fase, hvor man tænker, det er da underligt, altså mindst 14 lande hjælper nu, altså blandt andet Albanien og Tyrkiet, og også Ungarn har sendt masker, så man tænker, har vi slet ikke noget, vi kan gøre i Danmark? Og hvorfor diskuterer vi det egentlig ikke lidt mere? Det undrer mig faktisk en eneste, vil jeg sige. Og Kina har også kommet med... Ja, med det må man sige. Rusland. Og deres erfaring. From Russia with love. Ja, okay. Men I ved godt, hvordan man starter en debat. Det er jo ved at mene noget, ja. Ikke? Er nogen af jer, der mener, vi skulle sende nogle ting til andre lande? Masker, for eksempel? Jeg vil godt sige, at jeg mener, at der, det er sådan lidt svært at se planen hen over Europa i det her tilfælde. Mm. Altså hvad har vi gjort? Vi har lukket grænser, vi har gjort andre ting. Vi opfører sig ikke som om vi er en kontinent, som arbejder sammen om tingene. Enig, det har jo i høj grad været problemet, kan man så sige. Så kan man diskutere, hvis skyld er det så, sådan at jeg synes, at det ikke er så meget indrettet, for det er nok begge parters skyld, begge nu i forhold til både kommissionen og så de enkelte medlemsstater. Jeg synes bare, det er vigtigt at påpege, at man kan jo godt, altså det er jo også noget, som man gør som land. Altså Italien sender en opfordring til Danmark. Så må man jo se, om man har noget. Og det er jo godt, at man kommer frem til, at man slet ikke kan hjælpe. Men det er alligevel så lidt underligt, hvis vi slet ikke har nogen som helst form på kapacitet på nogle områder. Altså, der er jo også nogle lande, tal Luxembourg, jamen, de har jo så deres flyvåben. Der har de så sagt, vi kan stille flyvåben til rådighed. Altså noget tid i hvert fald. Og så kan man så hjælpe med at hente patienter så fra Frankrig og så til tyske hospitaler. Det kunne jo så også være en mulighed. Altså, det behøver ikke være, at vi straks skal sige, vi har mangel på masker, ej, så kan vi ikke sende nogen masker. Måske var der noget, vi alligevel godt kunne gøre, hvis vi kiggede på det. Ja. Okay, cool. Lone, der er som sædvanligt mange, der roser dig for, at du ligesom får at bringe en masse. Nej, jeg gør Maria Bjørn tryg. Det gør jeg. Det er jeg glad for at høre. Ja, okay. Det er godt. Lykke Friis, tak fordi du ville være med i dag. Ja, det var sådan. Ja, tusind tak. Det var at have dig med. Du ser ikke så bekymret ud som andre gæster, vi har haft fra Madrid. Jeg hedder også Lykke, så derfor så bliver man... Nå ja, det er det. Ja. Det går fint. Hvis jeg først begynder at hænge, så vil det da galt. Ja, så går det helt galt. Okay. Lykke Friis, tak for det. Og tak, fordi du vil gøre det gratis. Ja, selvfølgelig. Det er helt selvfølgelig. Tusind tak. Hej. Og så husk i øvrigt, at du kan... Hvad skal vi sende hen over posten? Skal vi sige noget om det? Hvornår vi kommer igen? Vi har jo ikke snakket om det, altså. Nej, det har vi ikke. Jeg ved det sgu ikke. Hvad tænker du? Altså, i morgen er højhellig. Det er vel fredag også. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Ja, men jeg er jo ikke en hellig. Jeg tror ikke på Peter Vahær på den måde der. Men jeg tænker, vi skal sende nogle dage, men heller ikke alle. Jeg vil gerne have påskeferie. Ja, men så... det plejer at gå rigtig dårligt med sådan nogle planer. Ja. Jeg synes ikke, jeg kan holde mig fra det, men jeg tager i sommerhus i morgen, Lone, og så tager jeg mit udstyr med. Okay, så må du bare skrive, hvornår det er, vi sender. Men altså, jeg tænkte fredag eller lørdag en gang. Det gør vi.
Fredag eller lørdag engang. Det er en aftale. Og så er det jo som sædvanligt altid sådan, hvis der kommer en eller anden skidegod gæst på, for at sige det vildt, ikke? Vi skal så altså vi bare... have Jens Lundgren til at fortælle os om... jeg tror, du må stå for det med ham, Jens Lundgren, der. Okay. Nogle fra nu af. Ja, kan du ikke gøre det? Og hvis vi finder en eller anden god gæst, hvis der sker noget nyt, så hopper vi jo på, og så går vi bare live. Det er jo ligesom også konceptet. Det er konceptet. Ja. Okay. Man kan selvfølgelig se det her på YouTube. Det er faktisk også live på YouTube, mens det er live på Facebook. Hvis man synes, det er sjovere på YouTube, så bare gå derind og følg med. Og det ligger også på som en podcast. Ja. Okay. Det er vel det. Og så kan man støtte os på denuafhængige.dk med penge, hvis man har lyst til det. Okay, Lone. Kan du have en rigtig dejlig dag? I lige måde, og god påske til jer alle sammen. Tak. Ja. Ja. Hej.